Så er det tid til eventyr, både for mennesker og dyr. Du har fundet vejen hen til et jul med Andersen. Der er en tid på året, hvor jeg virkelig går og glæder mig. For selvom mange går og kæmper, så er min yndlingsmåned december. Se, nu ved I noget om mig. Jeg vil også gerne vide noget om jer. Hvad er jeres yndlingsmåned? Skriv det i kommentarfeltet, og lad os lære hinanden bedre at kende. Vi høres ved i morgen.